Nej, ikke igen. Vågn nu op. Vågn nu op. Vågn nu op. Hey. Glædelig jul, Nicky. Nu stopper du fandme. Det er sommer. Nej, det er december. Og jeg er kommet for at bringe dig i julehumør. Der er faldet meget sne i år, hva'? Vi kan bygge en snemand senere. Nå, Nicky. Jeg tænkte på, om vi ikke skulle se Alene Hjemme. Nu holder du kæft med den film. Hvad skal du? Ja, det var så 4. gang, jeg smadrede bordet. For helvede, ikke igen! Gå nu væk! Det er bare en drøm. Vågn nu op! Vågn nu op! Ah! Nej!